Hvor det godt, at I endelig at være hjemme på en golfferie, man. Synes du ikke? Det håber jeg stamper. For alt fra hoodies, t-shirts, bamser, skoleting, plakater, sengtøj eller meget andet inde på tornskold.dk/merch. Tjek det ud allerede i dag. Goddag, goddag, velkommen tilbage. I dag der er vi tilbage i noget Wop Life, og det vil være sådan rigtig lang tid siden, vi har været her. Og i forrige episode, hvis I kan huske det, der fandt vi jo sådan golfoutfittet frem og så videre. Og så var vi nede og havde en golfferie her sydpå, kan man godt kalde det, i Wop Life, ikke også? Og det er ved at være nogle uger siden, vi har spillet noget Wop Life sidst, gutter og kvinder, og det beklager jeg, men velkommen tilbage. De jer, der har glædet jer til dagens episode, ikke også? Start lige ud med at hoppe ned i kommentarfeltet, skriv om I gerne vil se mere af det. Og når I er dernede, ikke også, så smid lige videoen et like. Jeg ved godt, det er i starten af episoden, men det vi skal i dag, gutter og kvinder, det skal nok blive awesome, man. Til at starte ud med, så skal vi først og fremmest af med det outfit, vi har på lige nu. Ja, det er godt outfittet, det er super awesome og så videre. Men det er ikke rigtigt det, vi skal. Jeg tænker, vi tager vores good old outfit på. Det her, som åbenbart er blevet hvidt efterhånden. Fordi det, vi skal i dag, good old kodiner, det er, at vi skal ud. Vi skal ud sammen med Stamper, og så skal vi ud, og så skal vi have hjulpet nogen. Okay, der er nogle små opgaver i Wobbly Life. Hvis vi tager vores to-do list, klikker her. Godt. Vi kan blandt andet se her. Bin Baby Spideren. Okay, kan I huske for nogle episoder siden, var det... Var det i forrige episode? Det kan faktisk godt være, det var det. Der var vi nede i Science Lab'en. Og der var der jo en mor, ved at antage det er, ikke også? Mor Edderkop, der har mistet sin datter. Hun må gemme sig et eller andet sted nede i laboratoriet. Og jeg tænker, det er det, vi starter ud med at gøre i dag, gutter og gutinder. Så velkommen tilbage. Jeg håber helt seriøst, at jeg glæder dig til endnu mere Wop Life, man. Og det skal jo heller ikke være løgn, gutter og gutinder. Vi er ved at nå det stadie Wop Life, hvor vi har gennemført alt. Hvor vi oh yeah. Og dertil må jeg nok lige sige, også gode kodinder, at når vi engang har klaret alt, så har jeg lidt overvejet. Okay, og det er det sådan en lille teaser til jer derude, der måske gerne vil mere Wobbly Life. Okay, jeg havde overvejet at lave en ny sæson af Wobbly Life, men hør godt efter, fordi den her playthrough har jeg nemlig tænkt, at den stopper ikke. Så vi skal lidt forestille jer, at vi så fx har den her playthrough med ligesom at... klare alle de nyeste ting, der er kommet i Wop Life, som f.eks. de nyeste missioner, som kloakken og stormvejret og alt muligt, vi nu fik klaret alt muligt, det udkom. Og så kunne vi eventuelt starte en eventuelt ny sæson, hvor det er, vi prøver at spille noget af det gamle content, der er kommet. For ligesom at se, okay, hvor meget er der egentlig til Wop Life, ikke også? Hvor meget har man glemt med tiden? Det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at vi har spillet Wop Life i flere år efterhånden, og derfor så er der også rigtig meget til det at spille efterhånden. Men ja, I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, om I synes, det skal være en ting, eller ikke en ting. Jeg kan også forstå, hvis det sådan skulle være lidt smule forvirrende, at der skulle være sådan to sæsoner. Så I don't know. Okay, nu har jeg i hvert fald drøftet det med jer, du. Er du seriøst, man? Er du legit, mister? Nå, jamen det er jo typisk Wop Life, ikke også? Så går alt lige så godt, og så yeah. Så skal man stoppe med at tænke, at alting går så godt jo. Okay, men vores mission nu, det er, at vi skal ned i laboratoriet. Og så skal vi have fundet hende der, den lille datter, et eller andet sted gemt dernede. Og hvad vi ellers kommer til at lave i dag, jeg har faktisk ingen planer. Okay, jeg har ingen planer. Jeg ved, der er nogle opgaver, vi skal klare Wop Life, og jeg tænker, vi kan prøve at smutte ud bagefter og tjekke dem ud. Og yeah, baby, åben porten, man. Nu skal vi heldigvis ikke have vores lille sådan laboratoriedragt på. Eller, det bliver det jo, når vi bliver mindre, ikke også? Men vi skal heldigvis ikke have laboratoriedragt på, når det er, at vi er fem. Men bliver du også mindsket, Stambo? Please, du gør det, man. Du kan være så awesome. For vild. Oh yeah. Hallo, hallo. Jeg synes allerførst og fremmest, vi lige skal prøve at tage herop. Det er vist noget med kæmpe knap. Ham der dyrer den. Ja ja, easy peasy. Kom her med den. Og så Stambo, du har bare med at hoppe med i man. Stambo! Nej! Er du legit, man? Men ja, hvad lød opgaven på, hvis prøv at kigge her. Find spideren. Hun må være gemt et eller andet sted i laboratoriet. Find babyspideren. Og aflevere hende tilbage til hendes mor. Det er hendes mor. Okay, super nice. Og så er der faktisk ikke andre opgaver, vi har lige på nuværende tidspunkt. Men det kan jo være, som sagt, at vi finder noget her bagefter, som vi kommer til at... Røg. Nej! Det er løg, man. Men som vi kommer til at tage os til... Okay, vi er her. Man skal... man skal blive stående. Jeg tror, det er sådan magnetisme, som gør, at vores varme for vores krop af gør, at de bevæger... Jeg ved ikke, hvorfor.
Jeg har ingen... Det var bare et meget godt bud på det, ikke også? Men jeg har aldrig det ingen anelse. Altså, jeg kunne godt forestille mig, ikke også, Stambo, at det skulle være et eller andet sted her, at den lille edderkop skulle være henne. Men jeg har ingen anelse. Den kunne legit være alle steder. Men kan man stadig snakke med de her laboratoriefolk? Godt klar med at finde alle sammen, mand. Det kan man ikke. Kan I huske, at man sådan skulle finde alle laboratoriefolkene? De står ligesom stadigvæk. Okay, hernede. Ingenting. Der er lille hamsterbasse, mand. Det er ikke rigtigt, det vi leder efter, men også... Ej. Kunne jeg... Jeg kunne bare gå den her vej, mand. Alt det for at være parkourmester. Okay, lad os prøve at tage herover. Ja. Nej. Nej, come on. Åh, stille og roligt, stille og roligt. Og ja, nu må jeg gerne slippe igen. Nu må... Jeg har sluppet, man. Hallo. What, man? Jeg er blevet decideret bortført der, man. Og lad os prøve igen, prøve igen. Åh, denne gang lad være med at få armen ind i klipsen. Okay, jeg tror, det var det, der var fejlen. Og over, ja, stille og roligt. Og here. Så er det bare over her. Jeg har stadig ikke set nogen sådan edderkop, ikke? Jeg skal være ærlig at sige, jeg er lidt forventet, at vi havde fundet den allerede nu. Men nope. Åh, hvad er det her? Nå, det er dem der. Så er det noget med, at de skal ramme de der spejler alt muligt, og skal du lade være med at ramme dem? Altså, siger det bare ikke også, skulle du kunne høre, det handler godt nok om tålmodighed her, man. Har man ikke tålmodighed, så dør man i hvert fald. Åh, vi er ude, man. Woo! Halløj som knife. Det der ligner lidt Dora for Find Nemo, gør det ikke? Nej, hvor ser den døb ud. Kunne det ikke være fedt, hvis man bare skulle komme derop i bowlen? Altså, er det en ting, eller hvad? Ej, det tror jeg desværre ikke, der er en ting. Jeg kan ikke rigtig finde en måde, hvorpå vi skal komme derop på. Okay, så vi har været hele den her vej. Vi har ikke fundet noget. Jamen, oj, hvad er det her? En shop? Har vi allerede købt dem, eller hvad? Det har vi faktisk ikke. Det her, det er to køretøjer, vi ikke har købt endnu. Man kan ikke kun bruge dem hernede, kan man? Okay, den anden ser da for vild ud, gør den ikke? Skal vi købe den? Vi kører den. Den ser der for ordentligt ud. Lad mig spawne den. Lad mig spawne den, mand. Ej, jeg kan ikke spawne den her, eller hvad? Det er den her. Det er den her. Okay. Nej, hvor vild. Okay, så en af de ting, vi egentlig kunne gøre i Wobblife, det var at købe alting. Men der mener vi har været en gang. Hvor det var sådan, at det blev faktisk rimelig, rimelig dyrt. Jeg tror på et tidspunkt, der har vi købt alle madvarer og så videre i Wobblife, hvilket det var... Det blev rigtig dyrt i længden. Imens vi klarer alle de her parkourbaner, jeg har skudt op den her. Så må I gerne lige fortælle mig nede i kommentarfeltet, om I har fundet den her lille gemte edderkop. Fordi, legit, jeg kan ikke finde den. Vi har været i det største delen af det her nede indtil videre. Det kan umuligt være så svært at finde, ikke også? Okay, ved hvad, så kom. Så kom. Up, så er der. Ja, det var så ikke lige den vej, jeg havde håbet på, den gik, men ja. Kan vi komme om igen? Det vej var super. Jeg havde lidt håbet på, den vej gik derhen. Gå væk med den her, man. Gik derhen. Okay, måske det er også på tide, vi begynder at tænke som edderkop. Hvor er det edderkopper, de kan lige være? Ude i krogene. Ude hvor det er, at man nærmest ikke kan komme til og så videre. De går lige at være for sig selv. Man siger, at hvis man er edderkopper, så har man sådan et sundt hjem. Er det ikke det, man kalder det? Det mener der ikke også. Så nu er vi lige dit der, hvor edderkoppen den kommer fra jo. Og 100 ben er ikke herinde i væggen, ikke også? Herover kunne den faktisk godt være. Altså, jeg er ikke sådan kunne huske på noget objektiv, vi har været herhenne i. Så hvis der skulle være noget hernede, sådan man skulle komme efter, så var jeg i hvert fald det nede og gå op med en. Er du her? Er det ned? Det er nede og kom! Jamen! Er du okay, lille fister, eller så? Altså, du så ret død. Du så ret død. Det er 100 p.m. og kom. Okay, bevæger øjnene så. Ej, den er ret død, den der. Okay, det kan godt være, den ikke er, men... Okay, fanden. Altså, vi tager den gerne med. Man kan også spille det der... Er det med Young, eller hvad? Hvad er det her, men? Ven, jeg var længst væk hjemmefra, som jeg nogensinde har været. Den er i live, men! Oh, yeah. Okay, jeg skal være ærlig at sige, også. Der var ingen grund til, at vi tog alt det der parkour noget. For den var lige derhenne. Åh nej, mor kommer til at være frygtelig sur. Det tror jeg ikke, hun gør. Okay, jeg tror, hun er bekymret. Okay, vi kalder dig... Sofie. Ja, fordi edderkoppen Sofie, det har alle hørt om. Okay. Eller Ella. Edderkoppen Ella. Jeg ved ikke rigtigt, om det stedet har et navn. Kunne du gå lidt op, hvis jeg har godt et navn til den her edderkoppe, ikke også? Skriv det ned i kommentarfeltet. Og nej, det skal ikke være det, jeg lige ser. Eller det må det gerne. Det må gerne være det, jeg lige ser. Men skriv godt kommentar eller navn ned i kommentarfeltet. Så hvis vi nogensinde kommer tilbage hertil, som vi jo engang imellem gør, så har vi navngivet den. Okay, hvor langt er det lige op, man?
Der er endnu mere opad i det, mener du ikke, vel? Er det så lige herop? Bed om det lige herop. Ja, det er, man. Er du? Mor Edderkop, vi vil faktisk gerne have... Var det ikke noget med, at vi fik en sweater? Mange tak for at finde din man. Det var så lidt. Okay, det var så lidt. Vi fandt en super nice. Imens det var, du var væk, så er jeg lige sådan... strikket lidt til dig. Jeg har lavet dig en jumper. Men hvad? Oh yeah, spider outfit! Det var ikke en sweater. Vi fik en spider outfit, man. Okay, det skal vi 100 p.m. og tjekke ud. Sådan morgen, warp life, det kan jeg godt lade for, man. Holy moly, man. Er det godt hver dag? Det ser ud til at blive godt vejr. Goddag, goddag. Vi er tilbage i warp life. Men ikke nok med det. Vi har lige unlocket den der spider sweater, ikke også? Og lad os... Oh, yeah. Ja. Yeah. Men det er et helt outfit. Det er jo min med en jumper. Det er sådan en... Man bare går op i. Okay, den ser pæn ud på billedet, ikke også? Men... Nej, hvor... Oh. Det mener du ikke, man. Er der ikke nogen... Ej, der er ikke nogen spiderfødder, man. Hallo, du... Okay, det er jeg måske ikke lige helt fan af, at man måske ikke lige sådan kan få sådan en spiderfødder, okay? Der er selvfølgelig alt muligt andre outfits, men alligevel... Så skal det i hvert fald ikke være det outfit, vi har på i dag, man. Oh yeah. Okay, apropos outfit, ikke også? Så synes jeg lidt, at det hvide outfit, vi har... Jeg kan ikke huske, hvornår vi lavede det om, men... Jo, det kan jeg faktisk godt. Det var blot på et tidspunkt, var det ikke? Men jeg synes faktisk, at vi skal farve det endnu en gang. Okay, vi skal farve det endnu en gang. Det er ligesom, man skifter heller ikke kun tøj sådan en gang om ugen, vel? Nej, det gør man ikke. Det gør man ikke. Okay, så lad os lige få farvet vores tøj her. Hvad farve kan vi gøre det? Okay. Jeg mener, at plejer at være sådan lidt blåligt, det ikke også? Det tror jeg ikke, jeg vil have nu. Grøn, slimgrøn, rød, orange, gul. Det kunne også være, hvis vi skulle have to forskellige farver. Det gør vi. Nu har den sådan lidt rødlig og lidt orange. Det har også noget spil over sig, tænker jeg. Men, vi fik unlocket en ny bil. Gjorde vi ikke? Det gjorde vi da 100 p, man. Okay, hvis jeg nu resetter mig selv herude foran, ikke også? Hører vi så op i lejlighed? Nej, selvfølgelig. Selvfølgelig gør man ikke det. Altså, det kunne jeg da have sagt mig selv, man. Okay, så vi skal... Vi skal lige have fundet en telefonboks, okay? Fordi vi skal lige have ringet efter den nye. Hvis vi kan få den... Den der er jo lavet ud af... Hvad var det? Nej, ikke øre. Vatpinden. Lad være med at proppe den i øren, by the way. Vatpinden, og så var det proppet af ispinden og alt muligt. Slap af en langsom racerbil, man. Okay, lad os se, om vi ikke finder den. Herhen? Ja. Igen, så tror jeg endnu en gang, at desto nyere bilerne, de ligesom er tilføjet til spillet, desto mere til venstre må det jo så være, ikke også? Eller højre er det jo så. Er det jo sådan set? Oh, yeah. Water drink. Awesome, man. Og ja, det er vandpinden, og det er ispinden, og det er... Det er en vandflaske. Husk at drikke vand. Jeg tror, det er det, spillet siger til os. Okay, nu har vi faktisk nogle missioner. Jeg ved ikke, om vi kan se mere om mappet. Det er ikke sikkert, vi kan. Nej, så vi har nogle missioner, som vi ligesom skal ud og finde. Fordi jeg ved, der er nogle hister her, som jeg har glemt at samle op. Eller lavet alle mulige andre ting, ikke også? Spørgsmålet nu ligger bare i, om vi kan finde ud af at finde dem. Okay, det her, det ser en an til syget, goddokodender. Herind må vi altid lige ind. Fordi kan I se, hvad der er her i garagen? Der er to biler. Hvem i alverden herfra har to biler? Kan man overhovedet komme ind? Hallo? Det kan man. Jeg har været før, man. Er det ikke noget med, at man sådan kunne kigge i den der stjernekikker eller noget den stil? Jo, og så var det noget med, at man sådan kunne se sådan nogle stjernebilleder eller UFO-signaler eller et eller andet mærkeligt. Det kan jeg da godt huske. Men... Var det bare det? Okay, bilerne er hjemme, men der er ikke nogen folk hjemme. Det er lidt sus, det må jeg sige. Eller sus. Okay, nu er jeg været på sightseeing. I det meste af Wop Life. Og jeg skal ærligt sige, jeg har ikke fundet en dyt. Okay, jeg har været... jeg har været hele den her ø afsted. Altså hele vejen rundt her, op her. Jeg har ikke været hernede. Hernede kunne vi måske tage noget, men det var sådan... Jeg ved ikke, om der er noget, vel? Men så har jeg kigget det her område sådan, og det her område... Der er meget faktisk kun den her ø herover og så lidt herop, og så lidt her, og så har vi faktisk set det hele. Jo, så er der junglen, selvfølgelig også derhen. Gid lille at være med front min bil, man! Hallo, stop! Tak. Men så har jeg faktisk været alle steder. Intet fundet, og det sidste forsøg, jeg gør nu, det er, at vi prøver at se over ved klimaklubben. Jeg ved, de ikke rigtig har nogen missioner til os, men jeg ved, de har så et flyvetøj, som man sådan kan... Sådan en drone-agtig ting, man kan flyve rundt på. Hvilket den kunne være super awesome. Og så tjek, om der er noget i junglen, vi mangler. Hallo, klimaklub. Håber, I har det awesome. Der er ikke noget, I skal hjælpe det med, vel? Sådan lige at stoppe en storm, en flodbølge, eller... Nå, nej, okay. Hvad i alverden? Er det et heatmap? Åh, det er et heatmap!
Så kan vi sige, hvor det er, hvor det varmest. Heroppe, der er det koldt, ikke også? Det giver mening. Herover det er junglen, der er der aller varmest. Okay, på den måde. Eller er det skyer? Det kan også være, det er skyer, ikke også? Men, så det der, det er heatmappet. Det er vinden. Altså, hvad vej vinden går. Jeg tror ikke rigtigt, det ændrer sig, vel? Men det ser da meget cool ud. Men hvad er det, de her knapper gør? Ja. Trykker på knapperne. Der er ingen anelse om hvad. Hvad, man? Nej, så begynder det bare at brænde over det hele, man. Det tror jeg er en dårlig idé. Eller, det tror jeg lige, vi skal have stoppet. Har vi fået til at regne nu? Nej, og så er det frostgrader her, eller hvad? Nej, det er det stedet flodved. Nej, vi får det til at oversvømme. Vi får hele Warp Life til at oversvømme, man. I hvert fald, hvis Warp Life, det er jo den her mini-vision, man. Nej. Okay, men hvad var den her oversvømme? Var det heat? Det mener, det var hede, ikke også? Eller, nej, det var bare godt vejr. Er det super? Så har jeg nogensinde tjekket den ud? Den var da for vild, man. Okay, så det er de her droner, jeg taler om. Jeg tænker, vi tager den, ikke også? Og så må vi lige til at kigge på, om der er nogen, vi skal hjælpe over i junglen. Jeg tænker i hvert fald, dem er de lidt nemmere at komme rundt med, end hvis vi havde den der dunk af en bil. Hallo, landbeboere. Er der nogen af jer, der måske skal hjælpe? Det er ikke med at fange fisk eller andet. Eller, sådan, de lever op på en klippe. Jeg tror ikke ligefrem, det er fisk, de spiser, ikke også? Har I brug for at samle bær? Eller, ved jeg ikke, jagt. Hvad jagter man? Bjørn? Hvad jagter man i en jungle, men? Hvis jeg skal være ærlig, også kunne du kunne dinner. Det var faktisk lidt det her, jeg frygtede. Det var lidt frygtet, at jeg ikke kunne finde nogen, som jeg kunne hjælpe i dag. For nu har vi hjulpet hende der moren med en lille spider, ikke også? Det er bare sådan, altså, så svært var det helt, ikke vel? Det kunne være lidt awesome, hvis vi kunne hjælpe nogle andre også. Men det ser ikke umiddelbart sådan ud, fordi jeg tror nærmest, vi har hjulpet alle, der har hjælp i Wobbly Life, man. Men mindre der er nogen, der er gemt, ikke også? Hvis der er nogen, der er gemt, så er det lidt svært at hjælpe dem, okay? Vi prøver lidt et sidste desperat forsøg, man. Jeg mener ikke, der er noget herinde. Fordi det er ikke så lang tid, siden vi har været derinde sidst. Men please start ud herovre ved golfklubben, man. Eller ned i byen i det mindste. Golfklubben. Nope. Ser ikke sådan noget totalt tørt derinde, man. Vi har også... Det var lige før, vi ramte hul. Det var lige før, vi ramte i hul, man. Nej, hvor nederen. Den var så god at flyve med. Og så var sådan... Ja, nu må vi undvære. Hvad, man? Det er da bare ikke løgn, man. Men er du en hævnæs, vi sådan kan snakke med? Nej. Kan I huske, at vi fik en hævnæs, skulle du gå den her? Eller i hvert fald unlocket for en hævnæs? Lad os lige prøve at styre udenom her, uden at dø. Oh, vent. Du har ikke brug for hjælp, vel? Nej, 100 pæren ikke har, nej, man. Vi leder sådan set. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved det, så leder vi jo sådan set efter nogle figurer, hvor der er en stjerne over hovedet på dem. Okay, det er stjernerne over hovedet, som er dem, der kan give en mission osv. Og indtil videre har jeg ikke fundet noget. Jeg har kun fundet dem der, hvor de har en... Vent! Nej, vi fandt alle delene af kortet på et tidspunkt, gjorde vi ikke? Det der gemte kort, det mener altså, vi gjorde. Lad os lige prøve at se jer, fordi der var jo så et syre kort på et tidspunkt. Ja, The Bard's Bounty. Der skulle finde 9 dele af kort, og det fandt vi. Hvilket awesome, ikke også? Men... Ja, det kunne man måske godt lige have brugt nu, jo. Men hvad er du? Hvad i alverden er du, man? Hvad er det her? Ræs til... det her ræs har aldrig taget, man. Så er det ikke værd, at vi kommer tilbage til dig, mester, hvis vi ikke kan finde nogen som helst, vi kan hjælpe med. Vent. News? Har jeg nogensinde taget det her newsjob? Nej, er svaret faktisk. Det mener jeg ikke, jeg har. Kan du hjælpe mig med at deliver? Ja, lad os prøve, man. Fordi, så det der egentlig sker også, Gudogun, det er jo, at hvis man prøver nogle jobs, som man ikke har prøvet før, så er der en chance for, at man kan få lov til at få et outfit unlocket. Nå, chance for, at man kan få lov til. Så er der en chance for, at man unlocker et outfit, jo. Oh boy. Okay, skal lige holde godt øje. Ja, ups, der er han. Oh, jackpot! Woohoo! Uh-oh, det er akad. Det er akad. Ej, det mener du ikke, eller? Oh, her er han. Come on. Ja, man ramt. Easy peasy. Nej! Nej! Okay. Okay, vi har ramt den. Kan I høre det, man? Nej. Jeg kan mærke, at det her det bliver et absurd dårligt job. Okay. Nej, hvor bliver det dårligt job, det her, man? Vi bliver nødt til at gøre det om, jo. Altså, det her, det er jo pinligt. Det er jo decideret pinligt.
Det rammer jo ikke en dyt, jo. Det kan også være, at det der med at være avisbud, ikke også, det bare ikke er mig. Okay, det var sagtens, hvad der er før, man. Øj, kunne vi lige få lov der? Åh, vi ramte. Åh, vi ramte, man. Okay, vi har en chance til. Åh, der var ikke noget. Damn, man. Jeg troede lige, der var noget, man. Øj, derovre. Ja, du skal have din avis, man. Du skal også lige have en avis, det ved jeg, jeg skal. Og dig der, du skal have en avis. Og dig der, du skal... Hallo, tag din avis, man! Tag din avis! Job failed! Det mener du ikke! Okay, vi bliver nødt til at prøve igen, man. Det kan... Det der... Det skal ikke fejle os, det kan jeg da godt lukke for, man. Okay, ved du hvad? Okay, ja, de er så gode til det her. Come on. Altså, det er... Der er, Torten, der er folk, der er... meget mindre eksperter i at skyde med avisbud, end du er, man. Og de klarer den. Ej, come on. Okay, det er fint. Vi skal nok klare den. Jeg skal bare lige gå en stram, ikke også? Nej, det er løgn, man! Cancel job. Jeg vil cancel. Respawn. Hvad er det her for noget juks? Come on! Okay. Den her gang, så gør mig... Jeg gør mig god, okay? Ja, herovre. Ja, det kan godt komme til at tage nogle gange. Og jeg ved ikke... Og man skal ligesom gennemføre jobbet, så man klarer det fuldt ud, før man får et opfindelse. Altså, jeg bliver nødt til at brøge, jo. Og så var der noget her, ikke også? Jo, det var der. Og den næste. Nej! Okay, vi kommer heldigvis forbi der igen. Come on. Det er løgn! Den der kommer vi ikke forbi. Nej! Ej, og så mine tidligere penge, de er bare blevet væk, man. Hvad er det for et... Ikke nok med, at de ikke betaler mig nok for at levere de aviser, man. Så tager det jo bare de penge, der bare ligger på jorden, man. Kom, det er almandsland. Bare jeg kunne nu penge, der ligger på jorden. Kan jeg godt love for, man. Jeg er mega koncentreret her, altså. What? Okay, så jeg har fået alle indtil videre, ikke også? Og jeg håber ikke, jeg fejler. Altså virkelig, ja, det er svært, det her. Det er lidt svært, okay? Men nu begynder jeg at kende runen lidt muligt. Begynder at tænke, okay, der har jeg lidt tid til måske at komme tilbage på et senere tidspunkt og så videre. Jeg mener, jeg mangler en her, så ved det så. Please. Ram. Okay, vi har ram. Nice. Og så mener vi har alle der, men bare lige for en sikkerheds skyld. Det har vi, super. Oh boy. Come on, ram det sidste. Ja, derovre. Åh, come on, Dotten. Come on. Det er sidste tre, kom nu. Come on. Ah! Nej! Job fail, hvad mener du med job fail? Vil du lige med retten? Okay, færdig. Vi prøver bare igen. Jeg vil bare lige sige, at jeg rammer meget bedre, når jeg ikke taler. Okay. Siger jeg misser. Come on. Det værste er faktisk, når man er foran i de her spillere. Fordi så er der også meget tid, hvor man tænker, okay, der skal jeg lande på et tidspunkt. Men nej. Og så har man ikke skudt i noget tid, og så bare sådan, åh nej, så fejler jeg bare alle skud med. Okay, det er det her med. Okay, ja. Sådan med at ramme, ikke også? Sådan med at ramme, Torten. Come on. Okay, den er ramt. Så er det bare de her tre. Den der rammer, ikke også? Den der rammer ikke, den der. Okay, fair nok. Lad os prøve igen. Altså, jeg vil sige, det er faktisk en hurtig måde at generere penge på. Altså, ikke ligesom, for eksempel, hvis man sådan er ude og mine eller noget nativ. Men, altså, det kan noget. Nu mangler vi fire igen, godokodinder. Jeg er ikke vild med det, man. Okay, ikke noget her. Super. Og jeg mener heller ikke, der er noget her. Så er det bare med at få strøget de sidste, man. Come on. Skyd nu. Ram. Okay, den er ramt. Cool. Come on. De her, de skal bare rammes. Det er nemt, at jeg ikke rammer hver gang, man. Åh, come on. Den sidste! Oh. Job complete, man. Fik vi ikke noget ud af det, man? I kan se, hvor mange gange jeg har prøvet, man. Okay, kunne det lige komme en bil med et lad her, så har vi lige en masse med det, der er skrabet sammen. Hvad mener du, man? Verdens sværeste job, tror jeg nok lige, men. Jeg tør ikke gå alt for langt væk herfra. Det skal være sådan noget lige her i nærheden. Fordi, øj, der er en ATM der. Okay, der var meget. Fordi så kan vi indløse alle de her penge, gutter og kunder. Vi har brug for monetas, okay. Hvis vi nogensinde, og det kan jeg godt løfte sløret for. Det vil jeg gerne prøve igen. Hvis vi nogensinde skal have råd til at købe en af de dyreste. Nej, det dyreste hus i Wobbly Life. Det har jeg nemlig aldrig købt decideret. Så bliver vi nødt til at spare sammen.
og skaffe en masse moneters, man. Men det der, det tog også bare et ondt år. Kan jeg godt love jer for, at gå dog, venner. Slap af, det der, det tog lang tid. Og jeg var vildt koncentreret. I kan se, hvor mange gange jeg sådan har været igennem det. Jeg har i hvert fald ikke kommenteret dem alle. Okay, jeg har måske kommenteret sådan et par stykker, men noget den stil også. Men slap af og koncentrere mig, man. Holy moly, det var svært. Men nu er det klaret. Vi fik desværre ikke noget ud af det. Jeg har lidt forventet sådan, det ved jeg ikke. Hey, hallo! Pistoløjtovnen! Det var ikke det der, jeg skulle. Jeg skulle ikke ned i det dæksel der. Jeg prøvede faktisk at stjæle en bil der. Kan vi ikke komme op i? Kan vi ikke komme op igen? Det er jo super. Ej, hvor næstig, man. Jeg skal aldrig derned igen, man. Hallo! Nej, giv mig din bil, man. Giv mig din bil. Okay, så det jeg tænker, vi skal nu ikke også, det er... Nu tror jeg ikke rigtigt, der er nogen, vi ikke har hjulpet Wobbler. Okay. Jeg har prøvet at tjekke det hele, men, hvis vi lige prøver at smutte ind her, så mener jeg faktisk, der er nogle pits, vi ikke har unlocket nu, ikke også, som vi har snakket om. Hvad er det for et pit, vi ikke har unlocket? Men det kan godt være, vi har unlocket. Det var jo det her garden gnome pit, ja. Har vi unlocket alle pits nu, men? Det er faktisk meget vel værd. Okay. Så vi kan ikke hjælpe nogen Wobblife. Vi har unlocket alle pits. Kan I komme i tanke om nogle ting, som vi ikke har gjort nu i Wobblife, ikke også kunne gå ned? Så må I gerne skrive til mig ned i kommentarfeltet. Jeg har det! Jeg snakkede jo med jer derude om... Eller, jeg fortalte med jer derude. For nogle episoder siden. Jeg var jo over i museet. Og der var der nogle meget få kollektioner. En eller to kollektioner bag, som vi ikke har gennemført. Og en af dem mener var sådan en fiskekollektion. Det bliver dog ikke i dag. Det tager vanvittigt lang tid at gennemføre de kollektioner med en. Men ja, gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvad vi mangler at gøre i Wobblife, okay, fordi... Altså, jeg er jo nået til det punkt, hvor jeg ikke engang kan hjælpe folk med at Wobblife, fordi... Det har vi gjort. Men jeg, klokken er også blevet 2 om natten i Wobblife, man. Det er tid til, at vi skal op og sove, man. Godnat, Stabbo. Det var super... Super hyggeligt i dag, man. Så var det hovedet, det flippede. Goddag, goddag, det her, det var alt, jeg havde planlagt for dagen, som så Wobblife. Som I kan se, så har vi næsten gjort alt i spillet. Men hvis I endnu en gang gerne vil se mere af det, smid like, husk at abonnere her på kanalen. Fortæl mig gerne nede i kommentarfeltet, hvad I synes om den her idé med, at man måske starter en ny gameplay, uden at stoppe den nuværende. Ja, og ses i hvert fald næste gang.